Vil du vide, hvordan du husker, og hvordan du kan optimere din læsning, så du husker mere af det, du har sat dig ned for at lære? Så lad mig vise dig det her. Mit navn er Anja Thybo, jeg er underviser og coach, og har de sidste 7 år undervist i hurtiglæsning for unge og for voksne. Og generelt er mit fokus læse- og læringsstrategier til alle, som gerne vil optimere deres tidsudnyttelse og have mere tid til at nyde livet. I dag der vil jeg vise dig, hvordan du husker, når du sidder og læser. Og det vil jeg bruge den her lille tegning til. Det er sådan, at en læseperiode maks må være 30 minutter. Det er så lang tid, hjernen kan koncentrere sig af gangen. Alt for ofte hører jeg fra mange af mine kursister, at man især selvfølgelig i forbindelse med studielæsning sætter sig ned og læser time ud og time ind, og selvfølgelig kunne jeg så sige, ikke kan huske det, man har læst. Det vi skal, det er i stedet for at forkorte læseperioderne, og du vil forstå hvorfor, når jeg vender mig lidt mod tegningen. I en læseperiode, hvor du skal forestille dig, at tiden starter her og kører herudad, der er der nogle peaks, der er nogle højdepunkter, hvor du fanger stoffet. Starten kan vi huske, og slutningen kan vi huske. Og så kan vi huske de steder, hvor vi har fået nogle aha-oplevelser. Altså de steder, hvor der pludselig er en eller anden sammenhæng, der går op for os. Noget, der pludselig står klokkeklart. Vi kan også huske de tidspunkter, hvor der bliver præsenteret nogle vigtige pointer i stoffet. Altså der, hvor forfatteren måske har bygget stoffet lidt op, vi har fået nogle aha-oplevelser, og så kommer pointen. Den vil vi også kunne huske bagefter. Men jo længere den her periode er, jo flere af de her down-perioder er der selvfølgelig, jo længere er det. Og derfor, det hernede, det kan vi ikke huske. Det her kan vi heller ikke huske. Det her kan vi heller ikke huske. Derfor giver det god mening at forkorte denne her periode. Simpelthen gøre den kortere, så den bliver mindre, den bliver mindre, og den bliver mindre. Og vi sammenhængende bedre kan huske, hvad det er, vi har læst. Der er simpelthen kortere fra start til slut. Min opfordring til mine kursister er, at de sætter sig ned og læser i lige så mange år, de har levet. Det stopper så bare ved 25-30 års alderen. Så hvis du sidder og har børn, kan det måske forklare, hvorfor koncentrationen den kan svigte, hvis man er 10 år, og man bliver bedt om at sidde og læse lektier en halv time. Det hænger ikke sammen. En 10-årig har 10 minutter at køre på, så skal der holdes en lille pause, og det er bare et par minutter. Og det samme gælder voksne. Så husk at lægge pauser ind og forkort dine læseperioder, sådan så du minimerer de perioder i læsningen, hvor du er væk, og hvor hukommelsen alligevel ikke er optimeret. Start, slut, vigtige peaks og aha-oplevelser, det er det, du husker.